Morfar, hvad laver du her? Ja, jeg er i hvert fald ikke for at stjæle mad fra fadeburet. Hæng den tilbage igen. I må vente med at spise, til vi alle sammen spiser. Men der er jo så meget, og det er kun en enkelt pølse. Og noget honning. Jamen, der skal være meget mad på den her tid af året. Det er jeres mor, der bestemmer, hvad der skal spises og hvad der skal gemmes. Og det ansvar, det får du selv en dag, lille Alva. Gå ud og hjælp jeres mor. Der er jo mad nok til 10 familier i 20 år, og vi må ikke engang få en enkelt pølse. Ja. Gid det var så vel. Mod vest dominerede marsken, som Vesterhavet havde fri mulighed for at overskylle. Hvidinggården lå på et værft i sikkerhed for det almindelige tidevand. Men stormfloderne var en evig trussel mod gårdens liv. Alligevel havde vi overlevet i generationer, for marskjorden var god og næringsrig. Der var græs i rigelige mængder til både kvæg og får. Vadehavet gav også adgang til fiskeri og til de indbringende handelsruter, hvor eksotiske varer kom lige forbi Hvidinggården på vej til eller fra Ribe. Det havde været en tør sommer, så da høsten kom i hus i det efterår, var det ikke et lige så stort udbytte, som vi havde håbet. Alle på gården måtte derfor gøre en øget indsats for at få flere af de vilde afgrøder i hus. Der blev indsamlet nødder, hyben og æbler i store mængder. Alt hvad træer og buske kunne give, samlede vi ind. Også de små frø fra brændenælder og vejbred kom i fadebuer. De gjorde det godt i suppe, grød og brød. På den måde sparede vi på bygden, der så kunne bruges til øl. Der var nemlig stor ære og agtelse i at kunne byde gæster på øl året rundt. Alle de indsamlede nødder, frugter og frø blev tørret i solen eller i røgen over bålpladsen. På den måde mistede de selvfølgelig lidt af deres smag og friskhed. Men det betød, at de så kunne holde sig langt hen på vinteren, hvor man ikke længere kunne finde noget i det fri. I kålgården blev grøntsagerne høstet. Rodfrugter som selleri, persillerod og pastinak skulle kules. De lange rækker med porre og gulerødder skulle i fadepur. Timian, kommen og sennepsfrø blev samlet og tørret. Kun grønkålen fik lov at stå, da den kunne klare sig udenfor, selv når frosten kom. Der blev gravet store kugler til opbevaring af grøntsager vinteren over. På den måde blev maden beskyttet mod frosten og utøj. Det eneste, der stod i vejen for, at grøntsagerne kunne holde sig, var, hvis kuglerne blev oversvømmet af regn eller stormflod. De grøntsager, der ikke kunne holde sig i kuglerne, blev taget indenfor til husfruen, hvor de enten blev lagt i valle og gemt i store lerkar i fadeburet, eller opbevaret i fugtig sand i store trækar. Efteråret blev også brugt til at lave salt, både til krydring af mad og til konservering af kød. Vi kunne lave det sorte salt selv. Det blev lavet af tang fra Vadehavet. Tangen skulle samles frisk ved højvande, gerne efter kraftig blæst. Det var et simpelt, men tidskrævende arbejde at samle det tunge, våde tang og fragte det hjem til gården. Tilbage på gården blev det våde tang hængt til tørre. Derefter blev det brændt til aske. Det krævede meget brænde at holde bål i så lang tid. Den saltholdige aske blev overhældt med havvand, inden vandet blev kogt fra i en gryde. Det sorte salt kunne herefter skrabes af grydens bund og kant.
og tørres på et klæde. Vi kunne også lave rødt salt på lignende vis, ved at brænde saltholdige tørv fra masken. Det sorte og røde salt blev brugt til at salte kød, så det kunne holde sig vinteren over. Det hvide salt var en kostbarhed og en yndet handelsvare. Det kom til Hviding med de handlende sydfra. Så husfruen måtte finde byttevarer og sølvmønter frem, hvis hun ville vise, at hun havde råd til det fine hvide salt. Hvis der var få handlende, kunne det blive en dyr affære. Det var vigtigt for os kun at fodre på de stærkeste dyr, så efterår var også slagtetid på gården. De dyr, der ikke skulle avles på, blev slagtet. Det var travle, men også gode dage. Af det friske blod blev der lavet blodpandekager og blodpølse. Kødet for dyrene skulle konserveres. Der blev derfor røget, saltet og tørret en masse kød i efteråret. Selvom der var meget travlt, blev der stadig lavet medister. Der skulle laves mad til det store julegilde på gården. Det skulle ikke komme til at hedde sig, at der var trængekår på Hvidinggård. Alva måtte hjælpe mere end nogensinde før, og samtidig var det vigtigt, at hun lærte alt om at opbygge et forråd, der kunne holde sig hele vinteren. Ved efterårets udgang var høsten kommet i hus. Kornet var blevet høstet, da sommeren gik på held, inden de første storme. Nu stod der 3 store tønder, 2 med ru og 1 med byg. Der skulle gerne være nok korn til hele vinteren og såsæd til næste år. Havre og ru blev også gemt i ne. Et havrenæ skulle gives til Odins hest ved midvinter. Der var kød og fisk. Den store gås, de friske blodpandekager, medister og indmad skulle spises snart til det store julegilde. De røgede pølser holdt sig lidt længere. Fisken og det kød, som både var saltet, tørret og røget, kunne holde sig langt ud på foråret. Der var kernemælk i kander og lerkar, surmælk i spande, ymer i læderposer, faste oste i klæder, smør i birkeholder og frisk ost, der langsomt drænede fra stofposerne i loftet. Poserne kunne tages med, når mændene skulle på havet eller rejse. Der var 2 store tønder med øl. Den ene var hverdagsøllet, den anden var Hvidinggårds berømte juleøl. En lille tønde med mjød var der også. Og de sidste æg hønsene havde lagt, før også de lukkede ned for vinteren. På hylderne stod der fedt i lerskåle, og der lå også de fine, hvide hvedebrød, som skulle bruges til julegildet. Det sidste af den fine hvede stod låst af i en kiste på bordet. Fladbrødene hang på pinde i sikkerhed for mus. De skulle gerne holde sig sammen med rugbrødet til midvinter. De tørrede gråærter og hestebønnerne skulle kunne holde sig længe endnu. Der var æbler, både gemmeæbler og tørrede æbleskiver. Skåle med nødder, bær og hyben. Løgene hang på væggen i flettede ranker. Store bunter med krydderurter hang til tørring fra loftet. De vallesyltede grøntsager, brændenællefrøene, vejbred og porrene i de store kar med sand fyldte godt op. På hylderne stod den nyrørte sennep, og i de mindre krukker gemte sig ikke bare det sorte og røde salt, men også det fineste hvide salt, som var kommet langvejs fra. Alt dette så nok ud af meget, men ingen kunne jo se, at korntønderne ikke var fyldt til randen som sidste år, og at hylderne ikke bunede på samme måde. Sidder du her i mørket, far? Ja, jeg sidder bare lige lidt. Kom nu med ind i varmen. Ja, jeg kommer om et øjeblik. Jeg har også set det før. Det ser ud som om det er meget, men det bliver en lang vinter. Det skal du overhovedet ikke blande dig i, gamle mand. Jeg skal nok sørge for, at vi klarer den, som vi altid gør. Her. Tag den her. Og kom så med ind i varmen.
Det er lille Alves længste venner.